Hva? Ja. Sammen med knæet, eller hvad? Hva? Det var der, der på et tidspunkt. Så kom jeg til, så skulle jeg stå op. Og så det der, som synes, at jeg helst ikke skulle. Ja. Jeg skulle mærke mig sammen. Du skal gennem hjem, sagde jeg. Ja.
Yeah.
Hvad er det, jeg har haft hele tiden? Fik du ikke en fed hoved? Nå, det var bare Andreas, som tænkte at give mig en albue i hovedet. Hvad fanden er det? Det er mega langt hår. Du skal ikke hive det af. Det gør han ikke. Det er mega langt. Ja, ved du? Vi ses. Nej, fuck.
Thank you.
Hey!
Yeah!